Velkommen til. Vi sidder her i dag for at skal snakke lidt om en ny sæson, der snart starter. Efteråret 2020. Ja. Og der er ryddet lidt op i vores varepakke og lander nogle nye, rigtig fede, spændende brands. Det gør der. Kan du skyde navnet afsted på nogle af dem? Det kunne være eksempelvis A-Life, Bristol Studio, Rocket og Polo. Ja, ja. Polo Ralph Lauren, som et brand, der har lidt mere historie. Det har de andre brands selvfølgelig også lidt forskellige verdener, men kan egentlig alle sammen bidrage med noget godt, og også kædes godt sammen i forhold til streetwear-universet i vores butikker. Udover det, så har vi lavet noget Instagram-account, til der hedder Quint Sneaks, som vi vil sætte stor pris på, hvis I går ind og følger. Der kan I egentlig se alle de nye sneaker-nyheder, der lander i butikkerne. Og egentlig kun det, der er inde på den side, så hvis I gerne vil have, ja, blive inspireret kun på det, kun på så gå ind og følge den. Og der kommer vi også til at lave noget giveaway i nærmeste fremtid. Så har vi lavet en anden account, som er Quint Running Crew. Vi er begyndt at løbe, så hvis nogen har lyst til det, og vil følge med der, så er det også en mulighed. Den er meget, ny, meget ung, så den er stadig in the making. Den er in the making, og vi kommer til at både lave noget løbetøj, som vi launcher i butikkerne her til efteråret. Og udover det, kommer skal vi også til at... Vi skal også ud og løbe jo. Vi skal også ud og løbe, så vi laver lidt et løbeevent også, og det kommer vi til at lave meget mere i fremtiden. Men vi kommer til at kickstarte det hele med et løbeevent i henholdsvis Aarhus og København. Yes. Meget mere om det i nogle af de kommende videoer, så følg med herinde på kanalen. Hov, skulle vi lige nævne noget med basketball også? Ja, det kan du få lov til. Vi har lavet en super fed collab med Chinatown Market på en basketball, der er designet af os, og en t-shirt dertil. Og det kommer der også mere om. Ja, følg med herinde på kanalen. Like, subscribe, husk at følge, slå notifikationer til, så I kan se, når der lander nye videoer. Så tror jeg, det var sådan en kort intro til efteråret. Alle de her nye brands laver selvfølgelig også nogle videoer om, så I kan få lidt indsigt i dem. Lidt info. Og viser lidt inspirationsbilleder også. Ja. Yes, dagens info. Vi ses snart igen.